fik lovning på et nyt tag her i området i dag af nogle sorte næger, som da de så mig, så sagde de, at jeg var for gammel. Og ved at nu for gammel og kigge noget på mine ben, og ja, jeg ved ikke, og så blev vi sendt til, ja. Og jeg havde jo alle mine pakkenælk, ikke også, og hun lod mig faktisk slæbe det hele, og det er 500 meter den her vej, ikke også. Og så skulle vi fandme retur igen, men, og det er en lang historie, ikke, og jeg kan ikke, fordi ellers kan jeg ikke lukke den op på video, eller på mail. Jeg ved seriøst ikke, hvad jeg skal gøre. Jeg er på Den Blå Avis. Der har jeg fået hende til at hjælpe med mit idé og sådan noget, så jeg kan gå ind og søge selv, fordi hun vil ikke hjælpe overhovedet mere. Nu er det slut, fordi jeg har sådan og sådan, og dit og datten, ikke? Og hun har lige tilbudt mig 2 måneder, så jeg tog, at jeg kunne bo for flere måneder. Og så lige pludselig er det jamen, alt muligt, altså det her narcissistiske pis, hun kører pege på mig, ikke? Og jamen, hun er så fræk, hun er så ung, hun er så ulækker, hun er så pervers, men altså. Så, og nu er jeg på gaden lige om lidt, hvis jeg ikke får hjælp, ikke? Altså, det var allerede, hvis jeg fik lov til at gå med hende hjem, ellers havde hun sat mig af på gaden, ikke? Så, og de ben her, de er virkelig, altså ryggen, den er jeg virkelig blevet presset i dag. Så vil ikke nok hjælpe mig, men jeg bor der i Farum, og jeg er fucking ligeglad, hvor jeg skal bo, bare jeg har et værelse, hvor jeg kan være mig selv, men det kan man jo åbenbart ikke, når man er mig, fordi altså, det er uanset hvem, tror jeg ikke også, altså, de kan ikke tåle at se mig, ikke? De kan ikke tåle at se mig, ikke også, og hun siger også, jamen jeg skal ikke sige, at jeg er dissident, og jeg skal ikke sige dit og datten, og jeg skal ikke sige, at jeg er rygskadet, og jeg skal ikke dit og datten, jamen hvad fanden skal jeg gøre her, men, ikke? Hun har så mange, ja, hun er så umenneske, så jeg, det her kan være nok, så please, vil ikke nok hjælpe mig, jeg bliver nødt til at afsted. Jeg kan ikke, men jeg kan ikke bo på gaden, altså det her, det bliver min, altså jeg ved virkelig, jeg har ikke en eneste at ringe til, så please hjælp den.